Hej sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her video, hvor jeg forklarer og prøver at forklare, hvordan jeg som studerende køber de forskellige madvarer, som jeg kan overleve her i den her måned. Og den allervigtigste ting for at kunne gøre sådan noget her, det er at have en fryser, fordi ellers så vil det ende med, at de ting, du køber, de bliver for gamle, og at du hele tiden skal købe nogen hver uge. Det er ikke særlig godt, så hvis du har en fryser, så er det mega fedt, fordi så kan du nemlig gemme nogle forskellige ting. For eksempel, så er der nemlig tilbud på forskellige kød eller sådan noget der, som man kan putte i fryseren, så man ved, at man ikke spiser lige med det samme jo. Men når jeg plejer at købe ting, så er det, at jeg prøver at finde ud af, hvad for nogle ting jeg mangler og vil gerne vil have. Jeg prøver at være lidt forudseende og så se, hvad for noget jeg gerne vil have i den her uge og så næste uge igen. Og sådan noget der. Jeg prøver ligesom at planlægge, hvad jeg skal spise i måneden. Og det gør jeg ved hjælp af, at jeg kigger på de forskellige, forskellige butikker i avisen, tilbudsaviserne, og ser, hvad for nogle ting der er billige, og så skriver jeg dem alle sammen ned. Selvfølgelig så skal man prøve at sammenligne med hvad for nogen man gerne vil have. For eksempel så vil jeg for eksempel tænke på, okay, den er 8-12% fedt i, mens den er 3-7, og den er så billigere i forhold til den der. Den der 75 kroner. Hvis du kan se hvor meget der står. Der står 1 kilo i den der, og der er 1,2 kilo i den der. Men igen, det er bare et eksempel. Det man også skal gøre, det er at prøve ligesom at tænke og vende sig til, hvad for nogle af de her kød, hvad de koster sådan generelt. Fordi så kan man nemlig tænke sig til, at om det her det overhovedet er på tilbud eller ej. Fordi at jeg har lagt mærke til, at nogle af de her tilbud her, der er på aviserne, de er faktisk ekstremt dyre. Også selvom det står, at det er på tilbud. Så det jeg gerne vil anbefale, at I gør, det er, at I prøver ligesom at se, hvad for nogle ting, der er billige. Og så ligesom skrive dem i hovedet, eller skrive dem i papir eller sådan noget, så I ved, hvor meget de koster, de forskellige ting. Og nu snakker jeg nu om almindelige dagligvarer, for eksempel om kød og pasta og ris og mælk og sukker og... Okay, ikke sukker, det køber jeg ikke så meget af faktisk. Men alle sådan nogle dagligvarer ting der, som man plejer at købe sådan hver uge eller hver måned. Det skal man ligesom skrive ned, og så finde ud af, hvad for nogle ting, man gerne vil have. Og et ekstra tip, det er at købe nogle, kyllingefiléer. Enten om det er underlår eller overlår, eller om det er bryst, det er lige meget, det bestemmer mig selv. Men det, jeg har lagt mærke til, det er, at, det er Bilka, tror jeg det var. Ja, Bilka. De har som regel de der typer kyllingekød på tilbud, hvor der er mega meget, de som kæmpe store nogen, som er rimelig billige, når man tænker på, hvor meget der er. Jeg tror, det kun er 200 kroner eller sådan noget, og det kan man fandme godt overleve i en måned. Det kan man altså godt, det er måske brød, men ja, I ved, hvad jeg mener. Man kan godt overleve på en måned med to eller mere faktisk. Jeg kan ikke huske, hvor meget det var præcis, men det er ekstremt meget. Kyllingekød, det kan man godt overleve på en måned. Så ja. Og en anden ting, det er også, at det kan man så spise med ris til, og sådan noget der. Det bestemmer man sig selv, hvad man gerne vil blande sammen. Eller pasta. Og der igen skal man så se på de forskellige tilbudsaviser, hvad for nogle ting, der er billige og sådan noget. Og det bestemmer man helt selv, hvordan man vil ligesom tænke på det. Og en anden ting, det er, at I skal prøve at ligesom regne ud, om det overhovedet er... det er værd at tage derover for. Lige nu så tager jeg for eksempel med cykel ned til forskellige steder, og de tager cirka en halv time at tage derover. Og selvfølgelig er det værd, men hvis det er ekstremt langt væk, for eksempel, jeg ved ikke hvor langt, men hvis det er ekstremt langt væk, og man er nødt til at tage bussen, så skal man altså tænke på, at det ikke er det værd at tage bussen derned for. Det er det ikke. Så ja, fordi busbilletterne de er ekstremt dyre, uanset hvor man er henne. Men jeg må prøve at så komme med et lille hurtigt eksempel. Det er at sådan der. Nu ved jeg ikke om man kan se det. Nej, kan man ikke. Jeg må lige prøve at fjerne alt det her brød. Nu ved jeg ikke om man kan se det, men man kan se der er ekstremt meget kyllingekød og den jeg købte i Bilka, det var så meget, der var så meget i dem, at de fyldte næsten mere end halvdelen af det her faktisk. Af selve fryseren her. Nu ved jeg ikke om man kan se hvor dyb den her den er.
men den er ekstrem, det er sådan nogenlunde dyb. Men i hvert fald, jeg vil anbefale, at også man pakker dem ind, så at for eksempel, man tænker, okay, de her, den mængde der, det svarer til for eksempel, hvad noget, det hedder, 2 dage eller 3 dage eller sådan noget. Fordi så kan man bare, køre dem på en gang, eller hvad hedder, ja, gør det på en gang, alt sådan noget der. Lave kylling, eller varme kyllingekødet på en gang, og så ligesom sætte den i stegepanden eller sådan noget. På en gang, og så ligesom have dem i 3 dage, og så er det fint nok. Så ja. Og igen, så hvis I prøver at finde de der tilbud der, så er det med anbefalet, at vi prøver at se på, om de overhovedet kan betale sig at gøre det, og det er ved at ligesom at skrive det på papir, eller skrive det sådan bag øret, hvis I forstår, hvad jeg mener. Skrive det bag øret, og så ligesom tænke sig, og så se, om det her, det kan overhovedet svare til at købe det igen. Og en anden ting, det er, at så er det, at Philadelphia, det plejer altid at koste 20 kroner eller sådan noget, som regel. Men her for nylig, så opdagede jeg, at der er nogen, der sælger dem, eller der er et sted, der sælger dem til 15 kroner. Jeg tror, det var Rema 1000. De sælger den til 15 kroner, og så tænkte jeg, det skulle jeg købe, det er jo ekstremt billigt. Så nu har jeg også til næste gang. Så ja. Jeg håber, det var forklaringen nok, og jeg håber, at I kunne bruge det til noget, og hvis jeg har nogle spørgsmål, så sig det, spørg endelig, skriv det ned i kommentarerne. Så ja, jeg håber, I kunne bruge det til noget. Så vi ses. Peace.